Hallo, du er det ganske glans glans. Jeg er Podex, det her det er The Podex Experience. Jeg har igen Steven med mig. Og der har du bare. Og det her det er lidt part 2. Der kommer til at være rigtig mange part, fordi vi er i gang. Vi har lige sat i den sidste halve time næsten og snakket over en smøg over en monster for mig. Hvad fanden vi skulle gøre det her i... Så vi har rigtig, rigtig mange idéer med det her. Ja, det er et halvstort projekt lige. Indtil videre, bare lige for at snakke om, hvad vi lavede i sidste episode, så har vi jo... Altså, det har vi gjort off-camera det her, men der sidder rør... Golden Conductor Pipes, hele den her hvide linje, og så hele vejen ud til alle dem her, så det passer sammen, så alle kommer til at passe sammen, så det bliver lige store, så det bliver, kommer til at se awesome ud. Og vi har sat en arboretum på, den så I mig lave i sidste episode, og vi har sat en locker på, den så I mig også lave, og så har Steven lavet en treetap, hedder den, ikke? Yep. Den viser jeg lige recipen på, så de ved, hvordan den bliver lavet. Det er den der. Den er lidt så simpel. Så den er virkelig simpel. Det er 5 til 20 træ og noget bronze og noget glas. Og så er vi herover. Der er munk. Han ved ikke, vi filmer. Og herover har vi lavet en peatbog, og vi har lavet noget bog earth. Bog earth bliver lavet. For helvede, det skal jeg have i min inventory så. Det bliver lavet på den her måde. Det bliver lavet på den her måde. Og water cells bliver lavet på... det er 4 tænd. Og så får du 16 ud af dem, og så putter du bare vand i dem sådan her. Sådan der. Sådan er bliver lavet. Og så kan du bare højreklikke på noget vand. Du kan ikke gøre det fra tanken af, for det har jeg lige prøvet. Men det er i hvert fald tændt, du skal bruge der. Og så har jeg hentet en masse... Jeg har været død. Så har jeg hentet en masse pipes, for det skal vi til at bruge. Fordi vi vil ikke bruge teleport pipes hernede. Vi skal kun bruge teleport pipes til strømmen. Ja, fordi det har det med at fucke op lige for tiden. Ja. Og de her, de kommer selvfølgelig ikke til at passe sammen. Fordi alle dem herovre, de er 15. Alle de tre her, de er 15. Og alle dem derovre, de er 13 i størrelse. Det er, vi skal tjekke ud på hjemmesiden. Så de alle sammen kommer til at se ens ud. Sådan der. Så og nu røg jeg selvfølgelig ud af den. Buggers blev lavet på den måde her, og det skal bruges her. Den laver jord som biprodukt, og det skal selvfølgelig også bruges til at lave buggers med. Og der skal også bruges sand, som I kunne se. Og den her over laver sand som biprodukt. Og det er så en rubber tree farm. Og så det vil sige, at vi får alt sandet til at køre ud af maskinerne, og så kører et automatisk craftsmanship, som automatisk laver humus og automatisk laver bog earth. Men det er noget senere hen. Det er vores idé i hvert fald. Her kommer der til at være sukker, og her hvor Steven er i gang med at lægge sand. Kæft, så kommer der til at se awesome ud det her, Steven. Ja, det håber jeg. Der kommer der til at være en kaktusfarm. Vi ved godt, at det ikke behøver at være sand over det hele, men det ser bare awesome ud. Og her har vi vores carpenter, som vi er i gang, som vi bruger til at lave de her, jeg kan simpelthen ikke se, hvad de hedder. Small circuit board, tror jeg det hedder. Her har vi noget, der hedder glas og noget. Og vi har ikke mere strøm lige nu, men det er fordi, jeg har slukket for den. Det holder ikke helt rigtigt, det der. Det skal vi have fikset, og det skal jeg nok filme, når vi gør. Og så er Steven i gang med at bygge en kaktusfarm, og jeg skal så bygge en kaktusharvester, kan jeg regne ud. Jamen, vi har ikke lige nok kaktus endnu, så det skal lige have lov at vokse op, og vi lige kan formere det lidt. Jamen, jeg skal bare lige lave den. Nå, det er en locker, så det vil sige, at jeg skal bruge diamantite igen. Så det vil sige, at jeg skal bruge fucking 5 diamanter. Jeg kan lige op og hente 2 med diamanter. For helvede er det godt, jeg var nede for arm i dag, mand. Ja, for sat, mand. Vi havde 18 diamanter, jeg lukkede på, nu har vi 5 tilbage. Ja, det er typisk, hver gang Potter han lukker på. I like them diamonds. Du koster på dyr. Ja, du er ligesom fucking kælling, mand. Prøv at se recipeen, Steven. I den hvide maskine. Jeg hader det. Men det er dejligt at se, at vi har så meget diamant. Jeg går lige op og tænder for strømmen igen. Når vi får recycleren til at køre, så kan vi også bare craft diamant i en masse. Ja, for sat, mand. Og når vi får det der strøm, vi er også, ja, som I sagde i sidste episode, begyndt at lave nogle solceller, som så skal sættes på det system her. Fordi den her energy link, den tager strøm hele tiden, når den er tændt. Fordi at man kan ikke, der er ikke noget batteri i buildcrafts. Det er noget pis. Men ja. Det er der så i det her, men vi har ikke lavet det endnu. Fordi så klog er vi heller ikke til. Det er heller, det hedder advanced power system. Eller hvad fanden? Du skal lige selv lære det i hvert fald. Advanced machine. Nej, det er ikke det med. Fuck. Jeg tror nok, de er med i hvert fald. Eller også er det faktisk Technic Plus. Det ved jeg ikke, om det er med. Jeg tror nok, det er med. Nej, det er faktisk Technic Plus, det er med. Nå, det er i hvert fald en mod, der gør, at man kan store det her buildcraft energi. Det bruger vi så ikke i Tekkit. Fordi det ikke er helt opsiddet, nu tror jeg. Er det det kaktus, vi har, eller hvad? Ja, det er det. Nå. Fik jeg tændt for strømmen? Ja, ja. Så fik vi lavet et small circuit board. Og den fik lavet 4 diamond tight af dem her fucker.
Næste gang behøver jeg så ikke at lave nogen af dem. De skal ligge sådan der. Skal lige se, hvor fanden de blev af. Goddammit, lort er fucking lødder til. Til en diamondside. Der. Dem lægger vi over, over i kisten. Sådan der, og så skal vi bruge tre af dem der. Vi skal bruge glas. Vi skal bruge en sturdy machine. Og et small circuit board. Jeg kan lige så godt lave en sugar harvester med det samme, kan jeg ikke det? Hell yeah. Hell yeah. Jeg skal faktisk bruge tre kaktus, tror jeg. Oh. No. Så må jeg kunne stave til kaktus. Kakti. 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 Kakti harvester. Brug fire kaktus. Åh, ja, så tager det. Jeg tager selvfølgelig den yderste, fordi jeg er en idiot. Sådan der. Ja, det er fint nok. Og går vi herind igen. Hold kæft, vi skal bruge meget glas. Jeg har allerede brugt en halv stak glas næsten. Vi har mega meget glas deroppe også, jo. Ja, det er rigtig nok. Det er fordi, jeg lavede sindssygt meget, fordi jeg skulle bruge alle de tanke der. Ja, lige præcis. Så tænkte jeg bare... Fug et. Og lokker. Den er også relativt dyr, den her kakta harvester. Vil du have den, eller hvad? Hvad? Det har vi bare ikke. Jo, det ligger oppe i Billcrypt, så har vi en hel stack af dem. Hvor høj skal vi have den op? Fuck, jeg mener, det er tre op. Jo, der er en stack her. Skulle jeg have noget glas med noget til dig? Nej, jeg har 41 tilbage, så det er okay. Okay, awesome. Så skal vi have en sugar harvester. De kan godt laves på... Det er fandme også en lokker. Det er 5 diamant mere. Nej, og det har vi bare ikke, har vi? Jo, vi har. Og det har vi. Ligner 5 diamant. Tager du dem med ned? Nej, men jeg har nok på hende. Nej. Okay. Jeg kan godt lide, at munkeren bare står og kigger på mig, hver gang jeg kommer. Nå, okay, nu er den 2 høj, og så den der ovenpå, så den 3. Jeg tror nok. Eller så må vi lige skulle... Så må vi justere det, hvis det er. Ja. Det er ikke værre end... De må justere det. Nå. Hey, prøv lige... det er faktisk lige før... Hvor mange har jeg af dem? Jeg har 2 af dem, ikke? Fuck, den næste maskine, den er gratis i diamant at lave. Godt nok. Hjælper os ikke for meget, fordi vi skal bruge flere diamant, tror jeg ikke. Nå, 5 diamant igen. Den er blevet dyre, de maskiner her. Hold nu kæft, de dyre. Ja, så har det fandme også bare med at køre. Ja, det har fandme bare virket nu, men du gider ikke mere. Men... Ellers slår jeg dig ned i mig. Nu kan jeg logge recipeen i hovedet i hvert fald, det er helt sikkert. Nu har vi heller ikke flere større machines, så det er meget godt. Ja. Det er som om, at jeg lavede lige til, at det passer. Du havde sådan forudbestemt, hvordan det skulle være. Jeg tror faktisk bare, jeg lavede en del. Så skal jeg bruge sukkerrør, det har vi jo ikke på mig. Nej, det har du vel op, har du ikke? Åh, 4 sukkerrør må vi fandme have op, ellers så står de udenfor. Ja, godt lige op. Nej, det klarer du. Jamen, det er jo, vi har udenfor, tror jeg. Også. Ellers har du ikke sat nu? Ja, vi har 3 her. Lol. Please fortæl mig, vi har en eller anden stående udenfor. Ellers skal jeg ud og finde én sukkerrør. Og så har vi ikke nogen til at plante. Vi har ikke nogen, der stående ude. Nej, men jeg tager ud på rovser på dig, for jeg skal have flere kaktusser. Ja, godt nok. Det er også ude i... Bare find noget vand ude i det der skov, eller det der... Ja, men jeg tager ud til det ørken, ja. Ja, man kan så bare stille igen nu. Fedt. Og jeg slukker lige for strøm imens, for de bruger ikke strøm lige nu. Nej, så turn it off, man. Og så i slutningen af den her episode, så tænder vi for bloggeren og alt det der. Så skal I bare se energi, der bare strømmer ud. Sådan der. Vi har faktisk 400.000 nu. Vi skal opgradere den. Det kan vi ikke gøre, nu har vi ikke flere diamanter. Men vi skal opgradere den til MFSU, så vi har et lager af strøm. Ja, for helvede. På det. Og så men den er jo så også lidt peberet, den ikke det? Den er halv peberet, tror jeg. Prøv lige at jeg ved i hvert fald, at MF1 kostede 4 diamanter, så må den her fandme også koste... den koster lapis. Ja, det har vi også. Den koster så lige 6 diamant mere, ikke? Ja, men det finder vi fandme hurtigt. Ja, vi miner imellem den her episode næste, tror jeg. Gør vi ikke det? Jamen, der skal mines uanset hvad. Ja. I hvert fald, vi mangler bare ikke nogen ressourcer ud over diamant. Det er kun diamant. Så vi skal bare gå efter diamant, jo egentlig. Ja. Nej, man kan så godt tage det andet med. Vi kunne selvfølgelig bare lave en diamantmaskine, og så skal vi bruge masser af kul. Nej, det kan heller ikke svare. Så vent til vi får recycleren op at køre, så vi bare bruger U-matter til at lave diamant med. Ja, lad os gøre det. Det er mørkt. Nej, det er jo... Når vi skal fandme en bil også. Så kan jeg få noget zombie-kød. Jamen, der er en bikub herude. En gul en. Åh, så skal vi have det der... hvad er det, de hedder? De hedder scoops. Oh. Nå, det er fint nok, jeg kommer ud, så kan jeg lige nakke dem her også, så kan jeg få lidt mad på det der, den canning-maskine. Ja, det er meget godt. Og jeg har fundet sugar canes også. Det kører bare næste det næste maskine, vi skal bruge diamant til. Jeg skal lige se weed farm, hvad den koster egentlig. Det kan godt være, den koster diamant, jo. Hvor mange sugar canes vil du have med? Du vil bare rigeligt med, vil du ikke? Jo, bare, jeg skal bare bruge en, men jeg vil godt have nogle rigeligt med, ellers så kan vi ikke få den op at køre. Nej, det er fint nok. Jeg tager lige bronze. Dem, jeg lige kan finde. Hvad? Infernal farm, hvad skal du bruge den? God, man, så kommer der en creeper.
mushrooms. Pumpkin farm skal bare på pumpkins. Rubber farm, den er der ikke længere. Rubber? Nå, no, okay. Den er der ikke længere. For den kan du lave ud af den her tree tap der, jo. Ja, det er derovre, det gælder. Ja, og combine kræver selvfølgelig iron, så der er faktisk ikke flere, vi skal bruge der. Ved du hvad, så laver vi en peatbox mere, fordi den kræver nemlig diamant. Vi skal have et eller andet bruge de her diamant på. Så laver vi bare 2 peatbox og en weed farm. Det passer med de der 15 derovre, jo. Jamen, har du brug for det? Ja, peatbox. Peat laver jord. Jamen, har du brug for at køre 2 af dem? Det ved jeg ikke. Det er med det. Så laver vi mere ash også. Ja. Som vi bruger selvfølgelig, så behøver vi ikke at mine appetite. Nej, det er så løgnet. Men det får vi så ud af det. Hvad er der kørt den af Tollenborg, ja? Ja, det er rigtigt. Har du lavet en anchor card egentlig? Ja. Nå, hold, nice. For satan. Her er den smart. Du vil gerne have de der lamper til at blive der, ikke? Jo. Så nu kan man så se, at Minecraft det ikke er virkeligheden, for nu sidder jeg vand ved siden af lampen. Vand ved strøm, det er ikke så dejligt. Det er ikke så fedt. Men det må vi altså lige leve med her. Og så lige... Ja, men det kommer til at se godt ud her. Kommer til at fungere? Kommer til at fungere. Nå, det er de der blå lamper, eller hvad? Ja. Jamen i værste fald må du bare fjerne den. Ah, nej. Så nu siger vi, at vi lægger sukker her. Og så sætter vi... Vi skal lige vel have sand ned, jo. Kan de gro på jord? Det kan de godt. Jeg kan fandme vise på, jeg kan se det. Jeg har sukker på mig. Det kan de, og der er ikke vand, der skal vand, hvis vi sidder. Jeg ved meget kaktus, vi skal bruge til det der stykke der. Det kan jeg fortælle dig, hvis det er. Vi skal bruge relativt meget, faktisk. Men de jamen, det er det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, fuck. Jeg skal count. Bruge mange i hvert fald, ja. Find en stack af det der, så er det nok. Ja, jeg tager en stack, så må det være nok til at starte med. God, var der mange mobs. Sugar, cactus harvest. Nå, den kan jeg sgu egentlig godt. Jeg kan godt sætte cactus harvesten på nu, jo. Det burde du godt kunne, jo. Eller er det den høj nok, ikke? 1, 2, 3. Jo, det burde den finde med. Jeg tror altså, den er, det burde være den højde der. No! Så satte jeg ned ved siden af. Jeg må godt dække en Dusselcraft-maskine. Ah, come on. Ja! Det er højt nok, tror jeg. Ikke? Jeg mener, det er, ja. Det er fandme, det er nødt til at være. Ja, det ser godt ud i hvert fald. Og så sætter vi bare sukker og... Hov, jeg har kun lavet en lokkeask nok. Nå, det er fordi, jeg mangler de der sukker der. Du må meget gerne... Jamen, jeg kommer nu. God. Se, så har jeg jo faktisk lavet alle maskiner. Så kan jeg faktisk bare sætte det der teleport strømpipe ned et eller andet sted. Jeg skal bare lige finde et godt sted til det. Er det ikke bare her i princippet, der er et godt sted til det? Nu skal jeg fandme lige have noget æde, men jeg tog godt nok lidt skade derude. Må du gøre det lige under? Yep. Sådan der. Og dem havde jeg mange af, det er godt nok. Jeg glæder mig fandme til, at vi får det der weed farm op at køre, for det er altså lidt bedre end det canning lort her. Ja, du kan faktisk også canne weed, jo. Bliver det så endnu bedre? Nej, altså så fylder det bare mere, jo. Ja, du kan blande maden jo så. Ja, men det var mere det der med, at vi får fandme kun, den tager kun sådan én af gangen, jeg drømmer til vandet. Men ved du hvad, vi laver bare et automatisk crafting table, som laver 3 weed om til brød og så på. Ja, men det er præcis. Vi laver bare en kistel et sted, som hedder mad. Og så ryger jeg bare alt med bare derovre i kylling og fuck og pis. Og lort, yep. Ja, og ej, ja. Nå, jeg har... Er du klar? Yep. Så lad os... Jeg tjekker lige. Har vi saplings derovre? Det har vi. Og vi har humus derovre, og vi har peatbog i den her. Vi har kaktus i den der. Det gør jo så ikke... Det gør ikke, at det gror hurtigere. Det gør bare, at det gror og bliver automatisk harvestet, den der. Havde du sukker til mig? Bare én? Det ligger i kisten. Awesome. Så laver jeg sgu lige sådan en, så vi lige har den sidste maskine op at køre. Og så skal jeg glas og en logger. Ja da. Og så skal jeg lige op og hente de sidste pipes der. Okay, Munk, han er bare My freaking god, man. Han er også en hero. Har du taget alle de der pipes med ned? Det har du, ja. Fandme. Nå, vi har pipes her. Mm, godt nok. Skal du bruge dem?
Nu er kaktus begyndt at gro. Ja, jeg skal bare... Nå, nej, det skal jeg ikke. Jo. Kunne vi ikke lave et eller andet fedt, hvor der var vand i inderkredsen eller et eller andet? Ja. Hvad tænker du på? Ved den her. Nå, ved den her. Der skal være vand ved siden af hele tiden. Skal der det? Ja, der skal være vand ved siden af sukker hele tiden. Det må du bare lige finde ud af, jo så. Se, den kan jo... Det er jo lige meget, hvor stor den egentlig er, fordi vi bestemmer selv størrelsen af den. Men det har vi selv gjort, jo. Flot potter. Fuck, du er det ikke. To fejl, mand. Sådan der. Okay, hvis nu vi siger, at vi sætter vand her, ikke? Så kan vi have sukker her, og vi kan have sukker her. Og det kan vi så ikke. Vi kan ikke have sukker i hjørnerne, men det er jo bedømt ligegyldigt. Okay, så det vil sige en ud fra den her. Jamen, Steven, er det ikke lige før, vi faktisk næsten er klar til at starte den lige lidt? Og fire it up, eller hvad? Og den her sukkermaskine lige er done. Nu dør jeg. Eller jeg mangler mad i hvert fald. Har du nogle cans på dig? Jeg har tre stykker, så. Kan jeg ikke lige få dem så? Jamen, sgu lige du. Bare lige så jeg ikke mister liv hele tiden. Det er fucking irriterende. Ej, det er fucking nederen. Sådan der. Det passer perfekt med de lamper her. Det er genialt. Det er genialt. Ups, shit. Der var sgu langt ned der. Sådan der. Og... Så hvis vi nu lægger... vand der. Det gør vi fandme. Vi lægger vand der. Fuck det, mand. Jeg mangler kraftedet mig lige en lille smule lige nu. Jeg laver lige en spand med vand hernede. For det kan vi godt tage ud af tanken. Brug lige noget jern på at lave en spand. Jeg kunne faktisk bare bruge tænd. Ah, fuck det. Jeg bruger tænd til det. Sådan der. Jeg laver lige to spand. Ikke 42. Det er halv mange spande lige pludselig. Ja, det render op. Og så tager vi fra den yderste derude, fordi det er smartest. Sådan der. Og så burde man gerne kunne se, at der mangler intet deroppe. Det ser sygt ud, det her, mand. Fuck, det kommer til at se fedt ud, når det alle sammen kører. Lige om lidt. Yep. Det bliver fucking epic. Ja, det fungerer. Hvor fanden rydde ikke den anden vej? Det var da mærkeligt. Ja. Nå, det gør det nu. Sådan der. Og så skal det bare der, og der, og der, og der, og der. Så burde det gerne, det gør det ikke. Lægger vi den sgu bare der, så burde det gerne fatte. Sådan der. Og så burde man kunne gøre det der, og lægge den der. Så burde den gerne fatte noget, det gør den ikke. Nu fucker det helt op. Du har fucket op. Sådan der. Man skal bare tage der, hvor der er sådan der to, sådan der. Så burde, nej, midten skal lige have en også, sådan der. Eller hjørnet, det er ikke en midte. Okay, det her kommer også, det er jo også muligt. Ej, det ser altså, det ser godt ud. Man skal bruge to spande til at gøre det her, så skal man faktisk bare bruge en til sidst. Jeg bruger kun en nu, ja. Jeg kunne faktisk bare bruge to. Det er faktisk hurtigere. Så den der tom. Så igen hernede, der kører strøm i det rør der, så putter vi vand over det. Ikke så realistisk, hva'? en spand mere, mand. Come on. Så burde der gerne være vand hele vejen rundt. Cool, jo. Og så skal vi faktisk have lagt jord. Tager du ikke noget jord over fra, fra kisten over lige, eller hvor mange gange? Jo. Nu fucker det op, jeg lige har lavet. Det er fedt. Jeg tager en stack. Og så? Skal vi have fjernet de her? Det skal vi jo så. Det behøver du faktisk ikke. Men ja, det ser bedre, når du gør det. Jo, bare. Jo. Og hele den rand, hvor jeg lige har fjernet, der skal du bare lige sætte jord. Ja, den yderste der. Ja, den yderste. Ned, ikke ovenpå. Læk. Sådan der. Og så burde du gerne fikse vandet, så længe. Ja, når man løber på det. Godt nok. Cool. Sådan der. Jamen, hold nu kæft, det ser godt ud, mand. Vi kan det pisse. Og nu har jeg ikke mere jord. Så skal vi faktisk lægge jord på indersiden derinde. Altså herinde lægger vi også jord. For så har vi to rækker med det. Ja. Sukker skal vi heller ikke bruge så meget af, vel? Sukker er bare til at få biomasse ud af, så det er bare... Og det går fandme hurtigt. Men kaktus skal vi bruge rigtig meget af. Fordi vi skal bruge det til waterproofing og... Men senere hen så får vi bier. Det får vi også meget af, hvor roligt. Senere så får vi bier, at vi kan bruge det til waterproofing. Honey, ja. Det der wax der. Sådan der. Ej, det ser fedt ud. Er det ikke der, hvor man har de her firkanter her i, eller hvad? Det er det måske. Hvorfor nu? Der kommer ikke til at bare være sådan nogle firkanter i. Det ved jeg. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Jo, det kan du også godt. Men prøv lige at vende, jeg kommer lige tilbage med sukkeren. Please sig, det kan gro på. Det tror jeg så ikke, det kan. Det kan det da godt. Og det kan det bare, man luder. Skal det bare sættes op sådan her? Det kan selvfølgelig ikke gro i hjørnerne.
Men hvad fanden? Det kan det jo ikke, fordi det skal røre vand. Ja. Og det må ikke ligge nedenunder. Det har jeg prøvet. Sådan der. Vi kan næsten lave en hel lort rundt. Det er lige før, vi skulle lave indersiden først, så. Sådan der. Jeg laver lige indersiden først. Yep. Ej, det ser fedt ud, det der. 15, må det, kunne det ikke være nok? De gror altså over hurtigt, dem her, så det er fint, ikke? Der er mange maskiner, der ikke kommer til at virke, tror jeg ikke, fordi at vi skal jo give dem et sted at flyve hen. Så lige før vi bare skal have dem flyve... Nej, det er fuck det, det laver vi i næste episode. Nu får vi dem lige til at virke, og så... Sådan der. Yep. Og så har jeg lige en tilbage. Der. Så? Ja. Ja. Ja, nå. Åh, man bliver helt kåd af at se alt det arbejde. Er du klar så, Steven? Så... Jeg er fucking klar, mand. Jeg har lavet et hul herovre, til... til hvad? Til teleportpipet. Kan du sige true, og så går jeg op. Ej, prøv lige, jeg sætter den lige til false, for jeg vil fandme gerne se, når det går i gang. Ja, ja, okay. Minus 1, kom så. Åh, jeg går fire. Og 3 false, sådan der. Åh, oh, så er den på true nu. Ej, godt nok. Home. Og så går jeg op og flipper på håndtaget igen. Jeg kan allerede have gjort det egentlig. Jeg er faktisk lidt bange for, at jeg allerede har gjort det. Det har jeg ikke. Så nu begynder jeg at tab. Og så skal jeg bare home. Nå. TP'er du til mig, til dig eller hvad? Nå. Yep. Nice, okay. Okay, er du klar? Ja. Can receive true. Så burde de her maskiner gerne gå mok nu. Det gør de ikke. But why? Fordi at strøm ikke nåede ud til det nu. Eller hvad ved jeg. Nej. Nu burde det gerne. Ja, nu kommer der strøm i den der. Så kunne der gerne komme strøm herover også. Og det gør at det starter. Hvorfor gror det ikke? Giv det 2 sekunder. Growing! Son of a bitch. Tror du, den skal have sand i til at starte med? Nej, det er biprodukter. Jamen, det er den der. Sådan er den for der strøm, mand. Hvad fanden laver de så andre så? Har du husket at give dem strøm nedunder? Selvfølgelig har du husket at give dem strøm nedunder. Oh, jo. Ja, jo. Den skal sgu da på humus. Ja, ellers har den ikke taget op den måde. Den er hoppet et eller andet af nu. Så, herover. Åh, den tager lamperne. Nej. Det er skidt. Nej. Åh, den er 10 høj, det har vi glemt. Oh god. Lorte maskine, mand. Gør den også det her også? Det tror jeg. Det var det ellers det, vi havde regnet ud fra. Hvorfor? Nej, men jeg tror, at vi har regnet forkert. Hvorfor kører den herovre ikke på dig? Jeg forstår det faktisk ikke, for den burde jo fandme også have lampen væk. Det har den da også. Nej, det har den ikke gjort. Overhovedet ikke. Den har ikke rørt lampen. Så nu begynder den her at gro herovre. Det er fandme mærkeligt. Det er mærkeligt, at den herovre ikke gror, eller ikke... Altså kører op og kører i gang. Det er meget mærkeligt. Det er lidt irriterende. Prøv lige at slukke... Fuck den nede, den bare rykker lampen i stykker. Ja. Why you no fucking work? Så, nej, den får stadigvæk strøm. Der er et eller andet galt med den. Det ser da ikke ud til, at kaktus har, hvis den virker. Men den har bare ikke noget sted at putte hen. Måske hvad det her for. Jeg prøver lige noget. Jeg vil, ja. Vi har jo i princippet et problem. Vi kan ikke komme ind til de her kaktus. Så jeg går lige sådan her. Sådan der. Nej. Nå, det ved jeg ikke. Det må vi lige lave noget fejlfinding på, når vi er færdige med filmen. Nu, altså det burde, ja, ja. Det burde virke, det her system her. Fordi vi kan se, at peatboggen kører. Ja, det får strøm. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der fucker op herovre. Den viser, de begge to får strøm lige nu. Ja. Og det kan ikke være det der skyld i det. Nej. Det tror jeg fandme ikke. Prøv lige, kan det være fordi at den har det forkerte saplings i, eller hvad?
Nej, nej, nej. Det burde det jo ikke være. Må jeg lige tage dem ud? Har du nogen andre? Nej, jeg har ikke nogen andre. Men den burde bare gerne køre selv om. Det under, den burde stadig lave fundamentet, så den der ikke var saplings i, så smed den ja, saplings på, når det er. Præcis, for den her, den kører jo fint nu. Den her, den virker, den her. Og prøv, vi kan jo faktisk se, hvad der er galt. Kan vi ikke det? Under Oberix. Det kunne måske være derfor. Tror du det? Det er mig, der nå, fordi det er mig, der har sat den. Og det er mig, der har lagt strømpipes, det kan være derfor, det ved jeg ikke helt. Men... ved det ikke. Prøv lort, prøv det. Nu vi nu stopper så for strømmen. Oh ja. God, har den slugt alle sammen? Har for noget? Har... nej, jeg har ikke manglet pipe hernede. Jeg tror fandme lige, den er drænet det hele. Nu kører den da. Ja. Så er det lige meget jo. Nå. WTF. Ja, det er fucking mærkeligt det her, men ja, nu kører det. Det var, den skulle bare lige have resettet strømmen. Så hvad så med vores lampe? Det bliver spændende. Den er ikke fjernet lampen. Nej, det har han sgu ikke engang gjort. Det er godt, hvordan der over der var... det er fordi, den her over, den er jo større, den lampe her. Den har jo kun fjernet faktisk... altså, uden for den her. Den... vi kan godt lave lampen her, indenfor. Inden for den her rører den ikke. Ja, firkant. Okay. Så vi skal bare lave lampen på igen. Så det skal bare være en lille lampe igen? Ja, egentlig. Jeg har 7 lamper på mig nu. Skal vi lige lave den lampe, eller hvad? Ja, da. Fuck det, der så lave den lampe. Bare 4, eller hvad? Hvordan fanden var det? Nu kan jeg ikke huske, hvordan den så ud. Nej, men jeg tror bare, vi skal lave en anden. 1, 2. Nej, den skal 2 takker ud for den derinde. Så vi siger sådan der? 2, nej, sådan der. Jamen, ja, men sådan der, nej. Hvad? Ja. Ja? Duels. Hvor fanden spiller du sådan der? Det ved jeg ikke, for det har jeg lyst til. Okay, så. Sådan der. Og så 2 ud her. Og så 2 ud her. Det er den allerede, ikke det? Og det var den ikke, der skulle lampen sidde. Sådan der. Hold nu på dig. Sådan der. Og der. Og så skulle den der på, og den lyser selvfølgelig ikke op, fordi den ikke får strøm. Det får den derfra. Nej. Det gør den selvfølgelig ikke. Stop it. Sådan der. Kan du bare smække noget på? Jeg skal nok fikse det sidste, så. Okay. Lampe. Så fikser vi sgu lige lampen. Og så skal jeg har ikke flere lamper nu. What? Åh, jeg har en. Åh, hvor godt nok. Stress. Ja, tak. Godt nok. Der. Sådan der. Og den her over, den er begyndt at køre. Så skal lige have treetappen sat til igen. Den slukker jeg for. Fordi jeg troede, det var den, der gjorde det. Det var det ikke. Sådan der. Jeg skal helt op. Sådan der. Den her kører sukkerrørs ting. Okay, så det vil sige, at vi skal faktisk lige have den her til at køre ud der. Den her til at gå ud der. Så sablingsrød op igen. Og så har vi tænkt os, at vi gør sådan her. Sådan der, sådan der, sådan der. Så sætter vi diamond pipe der. Lige nu der sætter vi bare lige ingenting, fordi de ryger i 2 forskellige sider, mener vi i hvert fald. Ja, det gør den. Sådan der. Og så skal der lige være en der også. Sådan der. Og så kommer der til at være et diamond pipe her, som så siger et eller andet opad, et eller andet nedad. Og herover skal det samme ske. Nej, fordi den skal faktisk ikke bruge peat igen. Den skal bruge noget helt andet, den her. Så den skal faktisk bare ud, egentlig. Så det vil sige, at vi faktisk gør så. Det burde faktisk begynde at komme peat ud. Burde det ikke det? Er det ikke groet, eller hvad? Mhm. I don't know. Ja, det ved jeg sgu ikke. Håber ikke, de her lamper herude, de får tæt på. Ej, så havde den jo været ledet. Nej, så havde den taget. Den tager kun inden for de der felter der. Okay, awesome sauce. Kaktusfarmen tror jeg ikke er høj nok. For den kører jo også. Er der ikke strøm i den? Jo. Så jeg tror ikke, kaktusfarmen er høj nok. Men, jeg snyder det lidt. Hvad med bone meal, eller hvad? Ja. Og ja, så... what? Hvad så? Nå, okay. 3, det kom ud af siden kun, og hvad hedder det, Sticky Raisin og de andre der, og Saplings, de kommer ud af toppen, så vi skal have så på oppe i toppen. Ja. Okay. Så vi kan fjerne det ene, den ene side her. Vi kan faktisk fjerne den ene side, så skal den ikke køre rundt om, så skal den bare opad. Ja. Så skal den bare direkte opad her, men lige nu der pumper den bare ud af. Så det vil sige, vi skal have diamond pipe på lige der, det henter jeg lige. Ja, smid den der af, sådan her. Munk, han står bare... Herobrine i vores egen spil, det er Munk. Nå, Billcraft...
Og der har vi 6 diamond pipes, der kan jeg lige skal tage med alle sammen, fordi vi skal bruge dem. Ja, det kommer vi sgu nok til. Vi skal have diamond pipe på lige fra starten af dag. Der, ja, go. Go, sådan der. Og så skal vi have et sort rør den der vej. Åh, det kan jeg ikke gøre på den måde. Åh, det kan jeg ikke gøre, sådan der. Så skal sticky racing gå op ad... Saplings i... Grøn. Grøn. Der. Så skal vi have en redstone engine på her på den tid, men den tager vi bare op fra pumperne af. Eller laver bare nogle nye. Jeg kan lige over tjekke til peatbuggen herovre. Den kører ikke, eller hvad? Jo, burde det kan. Nå, men det går nok lidt længere tid, før det gror det her. Men peatbuggen skal også bare gå opad jo. Vi er jo enige om, det skal gå ind på midten, ikke? Pipesene. Op og så over. Jo, op, men det bliver nok et problem nu, gør det ikke det? Hvorfor det? Fordi på grund af lamperne. Nej, nej. Sådan der. De connecter jo kun visuelt. Altså, det ser faktisk grimt ud. Ja, men deroppe ser du det jo ikke alligevel. Fuck it. Nå. Jeg kan ikke se... Åh, jeg kan se det her inde i lampen, men pyt nu med det. Pyt nu med det. Vi sætter covers på det eller andet. Nå, og så ryger det ind over her. Det burde ikke gerne ødelægge noget af det her. Nej. Eller hvis det gør, så ødelægger det bare noget. Så ødelægger den selv det her. Og så kører den ind over lampen her. Åh, det kunne være fedt, hvis de kørte ind på lampen. Ikke? Jo, det kan være mega fedt. Mega fedt. Og så lige... Ja, så får vi problem med saplingsene. For helvede jo. Og nu må køre helt op i loftet. Helt derop så. Kunne man ikke lige være ninja, så lige hoppe på den her. Indtil de forsvinder. Nej, det kunne man ikke være. Så er peatbuggen begyndt at køre. Og den laver jord. Hold nu kæft, hvor det fungerer. Det jord, der skal ned i det felt dernede. Men complicated. Nej, peat ryger op der igennem. Der skal følge guldrør på, sådan noget, så det ikke går så fucking langsomt. Og så skal racing ned dernede. Det skal jo bare op i en... Det skal op igennem, loftet op i vores normalhus. Hvorfor bliver den der ved med at bakke ud? Den bliver ved med at køre ud, og så rører den ned. Det er visuelt, tror jeg. Det ser lort ud. Jeg tror, det er visuelt. Nå, og tre ryger ud her, det er vi enige om, ja? Jo. Og det skal op her. Det bliver noget pis. Skal den det? Nej, prøv lige lidt. Så skal den derud til. Ud til lampen, og så op. Altså bare at kende det på, at du kan køre den over de blå lys. Ja, faktisk. Åh, nu bestiller jeg liv igen. Og jeg går ud fra, at du også gerne vil have kørt Stick Racing op, ikke også? Nej. Jo, men... Vi kan også bare lade det køre ned i en kiste herinde, og så kan vi selv rende det manuelt, ja. Ja. Og skal vi kan jo bare lave nogle industrial craft maskiner hernede, kan man sige. Vi skal bare bruge en extractor hernede. Vi skal ikke bruge mass rail eller noget som helst. Vi skal bare bruge en extractor. Ja. Sådan skal bare have energi hernede. Og... Sådan der. Så burde det faktisk gerne bare køre op på lampen nu. Skal jeg fixe en guldkist? Ja, det må du sgu gerne. Bare lige til at starte med, fordi så... Kan vi så lige skal lave system i næste episode, så kan vi lige lave et outline nu, og så kan vi pille ned, og så kan vi opdage det. Fordi lige nu ved jeg fandme ikke lige, hvad der sker med det peat her. Har du samlet peat op? Ja, jeg har lige samlet en op. Nå, det var okay. Jeg skal op på den lampe der. Nå, det må jeg jo gøre her, så. Men de lamper ser rigtig, rigtig fede ud, faktisk. De der grønne og hvide nogle der. Selvfølgelig gør den der, man. Du har været meget nede i nede, har du ikke det? Jeg har været meget over det hele, når man siger sådan. Jeg har fandme også været meget nede af mig, og den der skøjdemaskine, jeg skulle rende og fylde op med kul hele tiden, så har jeg fandme bare været tryg på. Ja, okay. Jeg var træt af til sidst. Sådan der. Og så den næste farm, den kommer så til at have stone, det er det kobbel, ja. Så kommer den til at have stone pipes, og den der maskine kommer til at have cobblestone pipes, eller stone pipes også. Så jeg kommer til at passe, så de kan køre en til op. Og der kommer guldpipes over. Lige nu der kører det fucker langsomt, fordi vi slet ikke kan bruge det lige nu. Men systemet bliver lavet i næste episode. Vi stopper snart den her episode også. Snart. Yep. Nu har vi et problem heroppe med lampen, Steven, men det fikser jeg fandme lige. Vi kører bare udenom, jeg er ligeglad. Hold og nu bugger det, hvis det ud med. Det var for, at det ikke havde noget sted at rende hen, tror jeg. Og så kører vi den her en ud her. Den kommer op og kører herunder.
Det er meget fint. Så kører vi den bare rundt om. Der er ikke plads, fordi der står jeg i. Åh, jeg kan jo ikke lave den ind i huset, når jeg ikke har noget mad. Sådan der. Og rundt om der. Og den er ikke så tæt på, eller hvad? Åh, oh, den. Godt nok, nevermind. Åh, oh, shit, jeg røg lige ned på en lampe der. Heldigt. Og så ind igen. Og ind igen. Så flytter vi lige, for det gider jeg ikke. Sådan er måske. Ja, der er, nu kører det her. Vi er enige om, vi vil have det hernede, ikke? Til Carpenteren. Så alt de der Fermenter, der laver biomasse. Og automatisk crafting, så kommer til at stå nede i det felt, det sidste felt, ikke? Det er tankene. Det er tomme betyder. Jo. Kom. Har du styr på alle de rør der? Ja. Vi skal have nogle stone pipes lige med. Ja, jeg har kun 11. Smooth stone eller hvad? Ja, smooth stone og glas skal vi bruge. Jeg var nok på at lave noget. Godt nok. Glas i midten og smooth stone på hver sin side af glasset. Så er den der. Ja. Skal jeg bare... Ja, fuck it. Det gør jeg. Og det peat her, det skal faktisk bare ned i nogle motor. Nej! Sådan der, og jeg kunne ikke engang... Kæft, jeg har ikke plads til det hele. What up? Oh, det kommer til at se awesome ud med alle de pipes, der kører op under loftet. Det ser allerede awesome ud nu. Men jeg tror, at den her episode begynder at blive lidt lang, så... Nu vil jeg lige fuldføre det her, for det bliver kedeligt at se. Vi skal også lige have fundet på, hvordan vores system skal virke. Og så det laver vi i næste episode. Så det bliver sådan en 3-parts forestry start-up. Dem bliver bare sådan længere og længere. Ja, vi starter med i video, nå. Part 2, nå. Part 3, nå. Så. Sådan. I må meget undskyld, hvis der er for meget forskning lige nu, men vi, altså, det er vores store projekt. Så må I springe et afsnit eller to over. Ja, altså, I mister jo ikke noget, hvis I ikke lige forskning, kan man sige. Vi begynder også på bier på et eller andet tidspunkt, men det bliver sådan noget, hvor vi bare lige sådan går ind og kigger til det lidt. Nå, men jeg vil i hvert fald smutte den her episode, så vi ses senere på lørdag. Hurra! Ciao, banditter.